Karen Blixen blev født den 17. april 1885 i Rungstedsøen og døde den 7. september 1962. Allerede som 8 år begyndte den unge Karen at skrive eventyr, fortællinger og skuespil, som hun opførte for familien i hjemmet på gården i Rungstedsøen. Hun er Danmarks mest betydeligste digter og debuterede 1934 i USA med Seven Gothic Tales under pseudonymet Isaac Dinesen, og året efter udkom bogen i Danmark som 7 fantastiske fortællinger. Karen Blixen så sig selv som storyteller. Vi står her i Karen Blixens hus, som er også det nuværende museum af Karen Blixen. Vi glæder os så meget til at komme ind og lære mere. Gården i Rungstedsøen bruges i dag som museum og tilbyder forskellige undervisningsforløb og rundvisning både til grundskolen, de gymnasiale uddannelser og private. Museet ligger i et naturskønt område med tilhørende parkområde, som er et fredet fuglereservat. I parken er der også at finde en lille sø med en romantisk hvid bro og en stor blomsterhave. Efter eget ønske er Karen Blixen begravet i parken i skyggen under et stort bøgetræ. Karen Blixen er en af de sidste i Danmark, der har fået tilladelse til at blive begravet i egen eget jord. Høje Tostrup Privatskole er på besøg her på Karen Blixen Museet. Og lige nu så arbejder vi med skibsdrengens fortælling. Vi har snakket om, hvordan det er fra barn til voksen, om Søndefaldsmyten, og eleverne de har været meget aktive og selv fortalt om, hvordan de opfatter fortællingen. Og så lige nu der laver de en øvelse, og så bagefter så skal vi over i stuerne og se, hvor Karen Blixen er. Og nu er vi så her i Karen Blixens stue, som vi kan se her. Og det var så her, hun skrev sine fortællinger og brugte det meste af sin tid her. Det er i det her rum, hvor Karen Blixens malerier og at hendes portrætbilleder er. Hernede kan I se, at det er nogle portrætter, som hun har fået inspiration af nede i Afrika, som er portrætter af nogen, som hun kender. Nu er vi så her i det her rum, som er så køkkenet, og det er så her, de havde deres middag og spist. Det her bord, det var så, her, det så diskuteret om litteratur og den slags. Hvis man så åbner det her bord, så kan der faktisk sidde 8, og det min karblik, som så var det indvirkede, altså personen, som der skal sidde. Hvis vi så går videre hernede, så kan I se deres spejle, og også nogen her. Og hun mener, at spejle var noget, som der fortæller sandheden af personen, der ikke sådan, bare fordi man kigger på sig selv, så betyder det, at man kan lide ens udseende. Hvis vi går så videre herinde, og det er så her, når de er færdige med at spise middag, så rykker de så herind. Karen Blixen plejer at sidde hernede, hvor hun så fortalte sine historier. Hvis gæsterne så ikke gad at høre hendes historier, så sad de så herinde på det her bord. Karen Blixen var også rigtig glad for blomster. Der er mange blomster rundt omkring her. Noget hun gjorde, det var, at hun gik ud i sin park her, hvor at hun så plukkede blomster og puttede dem ind i hendes stue, da hun skulle få gæster. Hun var også meget glad for at putte grene ned i de her blomster. Det var så ikke noget normalt, man plejede at gøre, men det er det så i dag.